Pludseligt og uventet hjertestop kan behandles med et stød i cirka halvdelen af alle tilfælde. Stød afgivet. Men det er altid afgørende betydning, at der bliver givet god hjertemassage. Tryk hårdere. Zols AED Plus er den eneste hjertestarter, som ikke blot leverer de nødvendige stød, men som også registrerer kvaliteten af hjertemassagen og vejleder brugeren i, hvordan der udføres korrekt hjertemassage. Og som den eneste hjertestarter, der vejleder brugeren gennem alle de afgørende faser i overlevelseskæden, er AED Plus den eneste komplette hjertestarter. Med AED Plus opnår den uerfarne førstehjælper selvtilliden og evnen til at give den rigtige behandling på det rigtige tidspunkt. Alt nødvendigt førstehjælpsudstyr til livreddende behandling findes allerede i pakken og er klar til brug. Overskuelighed og sikkerhed for førstehjælperen er en central del af designet på AED Plus. Vær rolig. Brugervenlige illustrationer og stemmevejledning giver en systematisk arbejdsgang og en fortrolighed med udstyr. Skab frie luftveje. Kontroller vejrtrækning. Anbring defibrileringselektroderne. Den unikke elektrode i en del fjerner enhver tvivl om placeringen af elektroderne. Og ved hjælp af sensoren med det røde kryds placeres elektroderne hurtigt og præcist. Stød anbefales. Rør ikke patienten. Tryk på den blinkende stødknap. Stød afgivet. Giv hjertemassage og indblæsninger. Genoplivning kan være vanskelig at udføre effektivt for uerfarne førstehjælpere, og særligt i stressende situationer. Tryk hårdere. Zols AED Plus er den eneste hjertestarter, der giver vejledning i korrekt hjertemassage. AED Plus omfatter Zols unikke Real CPR Help-teknologi, som er et direkte feedback-system, der giver vejledning, når det er nødvendigt. Feedback-system gør AED Plus i stand til at se, hvor effektiv hjertemassagen gives. Den giver øjeblikkelig verbal og visuel feedback på hjertemassagens hastighed og trykdybde, hvilket bidrager til en mere effektiv hjertemassage. Ingen anden hjertestarter giver vejledning på denne måde. Andre hjertestartere omfatter udelukkende defibrillering. Mens omtrent halvdelen af hjertestoppatienter har behov for defibrillering, er det i alle tilfælde nødvendigt med korrekt hjertemassage. Det er kun AED Plus, der forbedrer effekten af hjertemassagen betydeligt. I AED Plus-designet er der et gennemgående fokus på både førstehjælperens og patientens behov. Det unikke låg er formet til at opretholde frie luftveje, så patienten får den tilstrækkelige mængde ilt. AED Plus er utrolig holdbar, og med en IP-tæthedsgrad på 5,5 er den ekstremt godt beskyttet imod vand og støvpartikler. AED Plus er den eneste hjertestarter, som bruger almindelige håndkøbsbatterier, hvilket gør batteriskift nemt og billigt. Og da Zols CPR-D-pads har en holdbarhed på 5 år, gør det AED Plus til en af de hjertestartere med de laveste driftsomkostninger på markedet. Zoll tilbyder ligeledes en unik softwareløsning til efterevaluering af hændelser, og den kan downloades gratis fra Zolls support-websted. Hændelsesdataene fra hjertestarteren kan downloades via en infrarød port på siden af enheden til enten en PDA eller en computer. En 7-års garanti understreger Zoll som det sikre valg inden for udstyr til genoplivning. Zoll udvikler og fremstiller en række fremragende produkter til genoplivning og er derfor det foretrukne valg for mange hospitaler og udrykningstjenester i hele verden. Genoplivning er Zolls kerneområde. AED Plus er udviklet til at give uerfarne førstehjælpere selvtillid til at redde liv. Det er den eneste hjertestarter med trinvis vejledning under hele genoplivningsprocessen. Det er den eneste hjertestarter, som kan se, hvor effektivt hjertemassagen gives, og som giver vejledning i effektiv hjertemassage. Zoll AED Plus er uden tvivl den eneste løsning, når der skal vælges en komplet hjertestarter.